1, 2, 3! Sådan der. Sådan. Ha! Vi har en fisk! Vi er i Nordjylland. De 4 spastisk lammede elever fra Lundgårdsskolen i Herning ankom til Robialejren med Løkken tirsdag. I dag er det torsdag, og målet er at fange en fisk. Ja! Ja, vi fanger en stor torsk. De 4 elever er afsted sammen med 6 andre handicappede mellem 12 og 17 år. De går i en anden specialklasse på Lundgårdsskolen. Kom. Fanger I noget, Søren? Det er ikke givet helt nu, men altså, man ved, hvad du skal. Er det sjovt at fiske? Hva? Regner du med, I fanger noget? Ja. Det må man nå. Ja. Ja. Louise er for en kort stund skilt fra sine klassekammerater. Drengene fisker, mens pigerne er på bytur i Løkken. Stor fisketorsk. Stor fisketorsk. Jeg tror, det er øret, man fanger i den her sø. Er det sjovt at fiske, Jens? Ja, Hvorfor er det? for... Men for at altid en fisk. Nogle gange. Ja, nogle gange er der bid. Søen, de fisker ved, er en put and take sø, så der var forventninger om en stor fangst af ørreder. Ja, se. Ej, den er flot. Holder du fast, Søren? Ja! Også den anden. Ja, det kan du sagtens. Sådan. Vi ruller lidt ind. Den er ved at være. Ja. Skal vi snuppe den? Ja. Okay. Kom så her med en trøje. Men det er også det, det handler om. Er det? Og det er en fangst, Peter. Så er aftensmaden reddet. Åh, det er godt, Peter. Nu har vi konsekvens. Hvad skal der ske med fisken nu, David? Jeg tror, man skal bredt. Hvordan gør man det? Man kan jo sætte et liv. Kaj lige en hest. Ja, det har du ikke langt til. Det er jo det, vi kigger efter. Fisketuren sluttede efter 3 timer. Jens, hvor mange fisk fangede I? 3, 4 stykker. Ellers, så ved jeg ikke. David, fangede du også en fisk? Så er det, jeg skal køre om med Søren. Ja, nej, Søren og Lars. Ja, okay. Var det sjovt at fiske? Er du lidt træt nu? Bagved, så kan vi rense fiskene der. Nogle store fanger hjem her. En plade op. Louise er nu sammen med sine klassekammerater igen. Hun kan ikke sige noget, men har lært at sige ja ved at åbne munden. Er det sjovt at være på lejrskole? Fisk? Overhovedet ikke. Efter fiskerensning er der frokost. Der er 8 voksne med på turen til at passe de 10 børn. De små, som David, Jens, Louise og Søren kaldes, får også hjælp af de ældre handicappede. Er det ikke besværligt at hjælpe andre, når man også selv er handicappet? Nej, det synes jeg ikke. Det har jeg ikke problemer med. Hvad er det, du hjælper David med indimellem? Det er, Så kører du igen, Michelle. når vi er
sammen, når vi sidder og spiser, så hjælper jeg ham med at skære maden ud, smøre maden og sådan lidt forskellige ting. Efter frokosten går turen til Vesterhavet på den anden side af klitten. Det at være handicappet gør måske det lidt sværere at komme ind i grupper. Og der er de i hvert fald en gruppe her. Og ja, skud af helt vand på fødderne. Og det er en udfordring for dem også at være hjemmefra, at være i et andet miljø. Og Jeg tror, der er nogen, som ikke har set Vesterhavet sådan her før. De nyder det. Hvordan er det at være med som hjælper? Er det ikke besværligt? Jo. Man skal sådan planlægge det ekstra og sørge for, at tingene er med, og at der er saft med. Og der er nogle ting, som man lige skal tænke over, inden man tager. Det at være hjemmefra i flere dage er noget, børnene aldrig eller kun sjældent har oplevet. David er den yngste af de 4 små, og han har hele turen kæmpet med sin hjemve. Hvordan er det at være på lejrskole? Godt. Hvad er det, du godt kan lide ved det? At man har nogle venner. Hvad synes du, det allersjoveste har været ved at være på lejrskole? Det er, at man skal nogle bedre hen. Hvad siger du? Det er, at man skal være nogle bedre hen. Har du oplevet meget? Jeg tror, jeg skal hjem. Til mor. Glæder du dig til at komme hjem igen? Men man behøver ikke savne det. Fordi man skal hjem i morgen. Synes du, det er lidt mærkeligt ikke at være hjemme og sove? Ja. Hvad er det, der er mærkeligt ved det? At man ikke har en mor. Nej, man behøver ikke savne sin mor, når man skal hjem i morgen. Jens, hvad er det for nogle dyr, du ligger med der? Det er vandre. Er det dine egne? Ja, dem har jeg fået. Er det dine sovedyr? Indtil nu har jeg på lejr er det mine sovedyr. På denne lejr er det mit sovedyr. Savner du ikke din mor og far lidt? Ja. Ja. Er det ikke sjovt at sove sammen med en masse andre? Hurtigt bliver læberne trukket sammen, så det synes Louise ikke om. Hele lejrskoleopholdet har været fyldt med nye indtryk og oplevelser for de 4 børn, så de er meget trætte, og bare det at fortælle om en oplevelse er hårdt. Ja. Det vil tage og der var mange andre ting. Bliver man træt af at være på lejrskole? Er du ikke lidt træt? Jeg er frisk og en havørn. Det der, nej. Men vi kan ikke have det ene på. Han er blevet mere medgørlig, hvis man kan kalde det sådan. Vi render ikke ind i så mange konflikter med hinanden, eller personalet og Jens. Der var mange ting, han var stillet sig på bagbenene for, og det
Det gør han også lidt nu, men altså nu kan man sagtens tale ham, motivere ham til at gøre de ting. Der er ikke så meget nyt. Vi har jo arbejdet utrolig meget med at få hende til at kommunikere på en eller anden måde. Og det er nok der, den største kraft er lagt ved hende. Fordi rent motorisk er der ikke så meget at forvente. Hans største udvikling, det ligger på, at han bliver mere moden i forhold til, at han har fået noget struktur på måden, han arbejder på. Det vil sige, at man kan sætte noget ned foran ham, hvor han arbejder bevidst omkring det, han får lagt foran sig, og ikke for eksempel bevidstløs slår rundt på et tastatur eller sådan noget. Fra at være sådan en lille forsigtig en, som næsten ikke kunne ligge ned selv, så er han vokset, synes jeg, med de opgaver, vi har stillet ham. Og omkring det faglige er han nået utrolig langt. Og det fysiske, det er han vældig opsat på, men bliver hurtigt træt. Skoleåret er slut for de 4 spastisk lammede elever på Lundgårdsskolen i Herning. Personalet omkring de 4 elever mener alle, at der har været fremgang og spore, mere hos nogle end hos andre. Der er nogle ting med børnene, der tager meget længere tid end med andre børn. Det kan også godt være, at de står stille i lang tid, men så kan de så tage nogle ordentlige hop. Og det er jo de hop, eller de spring, der gør, at man synes, det er sjovt, eller man synes, det arbejde, man har lagt i, det også giver resultater. Afslutningen på skoleåret holdes sammen med forældre og søskende til de handicappede elever på Lundgårdsskolen. Hvordan er det at være til grillparty, Jens? Dårligt. Hvorfor? Det er det. Men for altid dårligt. Hvad? Som helhed, så tror jeg, han blev gladere for at møde nye ting og komme ud blandt kammeraterne og have det sjovere sammen med dem. Og han er ikke, som sagt ikke så bange for noget nyt mere. Han har selvfølgelig sin situation, hvor han stejler stadigvæk, men alt i alt, så tror jeg, han bliver mere glad. Jeg hader lugt. Ja. Du stemte selv for at spise udendørs. Du gjorde? Jamen, jeg ved da ikke grille. Hvis du ikke den lugte. Jeg synes, han har udviklet sig meget. Jeg synes virkelig, han er blevet større. Ikke også? Altså, på den måde, han tør nogle flere ting, kan nogle flere ting, og har lært noget. Og jeg synes, det er gået godt. Med hensyn til kommunikation, det er et større problem, end jeg har regnet med, det vil være. Det er svært at finde en form for computer eller talemaskine, som Louise hun kan bruge. Fordi hun er så dårlig motor, som hun er. Ja, vi kører lige. Flytter lige, Christian. Ja, han er blevet mere viljebevidst, og det der med, at man har sin egen vilje, og det er ikke alt, hvad mor hun gør, der lige falder i Sørens smag, og så er det samtidig, at vi får at vide, at mor godt lade være, eller også så må far gå, eller noget af den retning. Og det er helt klart, det tror jeg, det er noget, skolen har været med til ligesom at gøre ham større i den retning. De 4 børn er i dag fra 6 til 9 år. I den alder er det svært at svare på, hvad man vil som voksen. Skal jeg fortælle dig, at jeg er når jeg bliver politi? Vil du gerne være politi? Ja, det er en rigtig revolver. Regner du godt med, at du kunne blive politimand? Ja. Ja, det skyerne, de er helt dejligt. Skyer. Men jeg ved ikke, om skyerne, de ser... Prøv at kigge derom, der er skyer. Jens, når du er 20 år, hvor tror du så, du er henne? Det ved jeg ikke. Tror du har et arbejde? Arbejde og jeg kan da ikke gå, når jeg bliver stor.
Når du bliver stor, Søren, hvad kunne du godt tænke dig at blive så? Det ved du ikke? Ja. Hvad kunne du godt tænke dig at blive? En hvad? Louise har endnu ikke et sprog, men i løbet af skoleåret er hun blevet meget bedre til at markere et ja med en stor åben mund og et nej med en mindre åben mund. Hvordan siger man ja? Og hvordan siger man nej? Prøv at sige nej. Alle forældrene har svært ved at udtale sig om deres børns fremtid. At have et handicappet barn sætter automatisk en dæmper på forventningerne, men tanker har de alle gjort sig. Jeg er sikker på, at han kunne klare sig, fordi han har sådan et godt sind stadigvæk, ikke? Og altså det... Ej, men han skal nok finde på noget at lave. Det tror jeg. Du tror ikke, han bliver afhængig af dig altid? Nej, min plan den er stadigvæk at sparke ham ud, når han er 18 år, ikke? Altså det er endnu. Men det ved jeg jo ikke. Når du siger, hvordan vi gerne vil have det, tænke på, så pludselig stod en fe, og så man må ønske 3 ting. Ej, jeg ved ikke. Altså, jeg ved, at det er for ham, som for enhver anden, at han må få et godt liv, ikke? Og han vil blive glad for det. Men det er da selvfølgelig, kan man sige, sværere at få hans liv tilrettelagt, ikke? End for de fleste andre. Men det er jo noget med, tror jeg nok, at man skal vente til at tænke ret langt frem som forældre. Altså, man skal tænke på, hvad skal jeg ind så efter folkeskolen, for eksempel. Og der findes der heldigvis nogle muligheder, hvor man kan bo 1, 2, 3 år måske, for at vente sig til at bo alene i en beskyttet bolig, ikke? Tror du nogensinde, at Søren han bliver uafhængig af dig? Nej. Det tror jeg ikke. Der er altid et eller andet. Og lige så sent som i dag også, der sagde vi lige, jamen der er jo altid noget. Man er aldrig færdig. Hvad nu, når han er 18 år? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Så håber jeg i hvert fald, at han er mere selvstændig, end han er i dag. At han kan noget mere selv, end han kan i dag. Men han vil altid være afhængig af, at der er nogen, der hjælper ham. Det tror jeg. Selvfølgelig skal hun ikke bo hjemme altid, det er klart. Der findes også mange forskellige bofællesskaber, som man kan bo i selvfølgelig, men det håber jeg også på, at hun bliver så god, hun kan. Men hun vil altid være afhængig af, at der skal være folk til at hjælpe hende. Hun kan jo ikke selv spise, for eksempel, at gå på toilettet. Og hun vågner mange gange om natten, og man skal op og vinde hende. Og hun skal have hjælp til det hele. Men en eller anden form for liv skal hun selvfølgelig nok få det godt. Søren, kan du huske den der sang, der hedder Hovedet lige i midten? Kan du godt holde hovedet lige i midten? Er det ikke lidt svært at holde hovedet lige i midten? Nej.